Jeg har lyst til at dele et af mine absolut yndlingsstræk med jer. Det er stræk, som jeg normalt faktisk laver ret tit, men i sidste periode har jeg ikke fået lavet så meget. Og nu har jeg lige taget det frem igen og bliver bare bekræftet i, hvorfor det er mit, eller et af mine absolut yndlingsstræk. I strækket får du åbnet forsiden, og samtidig får du smidiggjort bagsiden, særligt omkring lænden, hvor vi jo nemt kan have noget stivhed og noget mod låsninger. Det er et stræk, som forbedrer din holdning, og så ikke mindst så giver det plads til dit åndedræt. Både mere plads, men også at det sådan, bliver nemmere at trække vejret ned i bunden af brystkassen, sådan helt ned i maven. Jeg kommer til at dele det her stræk med video, både på min side med stemmetræning, stemmeklar, og min side med kropsterapi, mærkbar. Fordi det er relevant, uanset om det er din stemme, du gerne vil arbejde med, eller det er mere din krop og psyke, du vil arbejde med. I forhold til din stemme, så betyder holdning og åndedræt jo sindssygt meget for, hvad klang og styrke du har i din stemme. Hvis du har problemer med at få nok af det, eller det sted har hæset eller andre stemmeproblemer, så næsten altid handler en af årsagen om, at du har for stort spænd hernede omkring mellemgulvet, mavemuskulaturen og psoas. Og lige præcis det område er det her stræk rigtig godt med til at afspænde. Og når det område bliver afspændt, så kan svælget omkring struben også, altså muskulaturen heroppe omkring, også spænde af. I forhold til, måske skal jeg lige sige også, at det stræk her, hvis du laver det, så prøv endelig lige at teste af. Brug din stemme, inden du laver strækket. Læs noget højt. Søg noget, hvis du sanger. Lav strækket og brug din stemme igen bagefter. Så vil langt de fleste kunne mærke og høre en forskel på stemmen. I forhold til det kropsterapeutiske, så det her med at få åbnet forsiden op, det har en stor betydning for, hvordan vi ligesom møder verden. Du kender sikkert, at hvis du har det skidt, så kan man godt lidt, det er svært, når jeg ligger ned her. Man får sådan lyst til ligesom at lukke lidt sammen. Det kan også være, at man er angstfyldt, man er bekymret, eller man bare sådan, ikke lige har så meget mod på at møde verden. Det kan også være, at måske brystkassen egentlig er åben nok, men der er lukket af her ved mellemgulvet. Det er for eksempel, hvis vi, det kan også være angst, men jo også ved stress, hvor vejrtrækken kun kommer hertil. Og så selvfølgelig det her med smidigheden i lænden også. Er også derfor, det er relevant. Men det der med at få dem op på forsiden, det er virkelig godt for hele din måde at gå ud i verden på. Det betyder også, at det kan være lidt provokerende, det her stræk at lave. Så når du laver det, så lige læg mærke til, hvad der sker. Jeg skal nok lige guide noget mere undervejs, men læg mærke til, om det gør ondt, det her stræk, eller om det sådan bare er lidt ubehageligt på en anden måde. Det er meget simpelt, og det er også derfor, jeg elsker det her stræk. Det er enormt simpelt og enormt virkningsfuldt. Det du gør, det er, du lægger dig ned på gulvet. Nu har jeg lige lagt den på briksen for at komme lidt op i højde her. Og så skal du finde noget, du kan lægge under ryggen. Hvis du har sådan en foam roller, det har jeg derhjemme, som jeg træner med, den er hamrende god. Men nu havde jeg lige sådan en halvcirkel pude her, og så har jeg lagt et tæppe over. Fordi jeg er rimelig smidig, så jeg har brug for ret meget udfordring. Men ellers så kan du også bare lige tage et håndklæde og rulle rundt. Det du gør, det er, at du lægger det under, lige under dine skulderblader. Så man kan også sige lige der, hvor BH'en løber, der ligger du puden, og så ligger du der henover. Og så kan det godt være, at min trøje den ikke er helt lang. Det må jeg lige tage med. Nu ligger jeg henover, så det er ikke nede i lænden, men det er helt heroppe ved skulderbladene. Så får jeg et stræk på hele forsiden her, så sådan det overdrevet set, får jeg lavet den her hældning. Så armene ligger jeg op i det, jeg kalder lysestage. Det vil sige på den her måde. Og her er det rigtig vigtigt, at du kan slappe af i skulderen, og at albuerne ikke svæver henover gulvet.
Hvis de gør det, så lægger du dem ud til siden i stedet for. Det vigtigste er, at du ikke lukker brystkassen. Læg dem herop, men bevarer åbenheden her. Når du så ligger her, så trækker du vejret ind gennem næsen. Og puster ud gennem munden. Og rigtig gerne på et godt suk. Og man skal på en måde arbejde lidt mere for træk ved i den her stilling. Og det er rigtig godt. Så prøv virkelig at gøre det arbejde og få indåndingsluften til at fylde hele brystkassen. Mærk, hvordan din mave og din brystkasse falder lidt ned igen, når du ånder ud. Hvis det gør ondt i lænden, når du ligger her, så har du bare lidt for meget højde på her. Så tager du lidt mindre under dig. Og er der ikke nok stræk her på forsiden, så ligger du selvfølgelig bare noget mere ind under. Det, der er vigtigt, er, at du får den her fornemmelse af, at bliver det her stræk henover. Læg her gerne 5 minutter. Du kan ligge så lang tid, du vil, men minimum 5 minutter. Når du så skal op igen, så lad være med at blive fristet og lave den her lige op. Hvis du får en masse spænding i nakken igen, og det kan også være lidt hårdt for lænden lige at komme ud af strækket. Så lav den her model, hvor du lige triller op på siden, og derefter kommer op. Så prøv bagefter at stille dig helt op på fødderne, og lige mærke, hvordan der er kommet mere åbenhed her foran. Rigtig god fornøjelse.